Så mødes vi endelig igen. Du ved vist godt, hvorfor du er her. Du skylder mig en masse penge. Jeg ejer dit liv. Men jeg vil give dig chancen for at vinde det tilbage. Du deltager i et pokerspil sammen med to andre, der også skylder mig penge. Vinder du, så får du som sagt dit liv tilbage. Taber du, tager mine folk sig af dig. Hvad får du ud af det? Underholdning.